Endkaj Station er nomineret til Bæredygtig Betonprisen, fordi den er slet ikke til at komme udenom. Det interessante ved Endkaj Station, det er jo helt klart det arkitektoniske design. Når man står og kigger på Endkaj Station, så er det som en bygning, der svæver næsten uden at røre jorden. Og man kan sige, det, at vi har fået en metro, er jo den grad med til at binde København og hovedstadsområdet sammen på en utrolig bæredygtig måde. Og særligt Endkaj Station, som står og udnytter betonen på en helt særlig måde, fordi betonen er brugt på en sådan måde, at den inviterer brugerne af metroen til at løbe op og bruge den. Og endelig er den altså miljømæssigt bæredygtig, fordi man i det arkitektoniske design har tænkt over at gøre den slank, minimere materialforbruget og dermed være en rigtig god investering for byen. Så den er en oplagt kandidat til Bæredygtig Betonprisen. Juryen har nomineret Svinkløv Badehotel til Betonprisen, fordi det er et helt unikt eksempel på, hvordan man kan bruge beton på en bæredygtig måde i noget, som man ellers tror er et træbyggeri. Svinkløv Badehotel blev udsat for en frygtelig brand for et par år siden, er nu blevet genopført, og det er det blevet på en måde, hvor man har udnyttet betonens egenskaber til at forebygge brand, minimere støj, på den bedst tænkelige måde. Så gæsterne vil opleve et klassisk badehotel, som det så ud i 30'erne, men på en helt moderne, bæredygtig måde. Derfor har en enig jury nomineret Svinkløv Badehotel til Bæredygtig Betonprisen. Har nomineret Enghave Klimapark til Bæredygtig Betonprisen, fordi det er et eksempel på en spændende landskabsgreb, som forener en lang række både bæredygtige, men også æstetiske tiltag, og sådan samlet giver en stor mere værdi til byen. Så Enghave Klimapark er spændende, fordi det tager et eksisterende grønt byrum og giver det en ny værdi, men også en ny betydning. Parken er designet til både i det daglige og fungerer som regnvandsopsamling reservoir, hvor så kan hele parken faktisk oversvømmes og på den måde spare grundvand og drikkevand, men den er også designet til at kunne tage særlige store regnvandsmængder, især ved tusindårshændelser, så er det noget, hvor lige præcis betonen spiller en central rolle, fordi den kan opfylde de her kvaliteter og på den måde redde de omkringliggende bydele fra oversvømmelse. Den har den her slidstyrke, men den har også den her æstetiske kvalitet, som spiller sammen med parken. Og derfor er Enghave Klimapark nomineret til Bæredygtig Betonprisen.